getting dumped. Me not. Jeg forstår ikke, hvordan han ikke bliver ramt. Nej, du kunne også have sad lige på. Det skal jeg synes, vi highlighter det der. Jeg tror, jeg highlighter det der, bare for at se det der. Ja, ja, men jeg sikrer ham lige i maven. Jeg sikrer ham lige.